with your voice. Did you know him? Hey. Whoa. Yes, sir. A few minutes later. Hi, Pix! Yes! Hvor du rødder her. Ej, hey! Hvad sker der her? Så er det på med skitøjet. Ej, så træt. Og se lige vores smukke udsigt. Nej. Klokken er simpelthen 8 om morgenen. Og hold da, vi er lige stået op. Og vi har fået taget skierne taget på. Og nu skal vi simpelthen noget af morgenmad. Vi er super smadret. Åh. Alt for tidligt. Og det er onsdag i dag. Den 2. marts. Så vi har været her nogle dage. Nu skal vi have sådan noget morgenmad. Nu. Og jeg har mine moon boots på. Jeg elsker dem. Jeg bruger dem hver dag. Og Ola har også moon boots på, vi er altid sådan twins, os to. Vi er kendt som tvillinger. Vi er kendt som tvillinger, fordi vi går i det samme tøj hver dag. Ingen kan kende forskel på os. Hør med mundbind. Mundibind. Det tager så lang tid. Vi er sunde, så vi tager trappen. Godmorgen, godmorgen. Nej. With everything. Æg og bacon og lidt ost herovre. Det ser godt nok lidt fashion ud, det her, vil jeg sige. Whoa, the cheese, baby. Nu skal jeg lige have noget sugar pop. Jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Det er sådan en lækker chokolade på sådan her. Og den er lun og varm og lækker. Må jeg prøve at dyppe den ned i din kaffe? Og skidt da. Se, om vi kan lade den til. Se mine dårlige fingre her. Ej, fortæl lige, hvad der skete. Jeg skulle stå og vente på jer piger. Så kørte jeg en lille smule baglæns på, der var sådan en ret stejl skrænt. Så brugte jeg lige baglæns ned ad skrænten. Der er bare langt ned, og det sagde sådan her. En 14-15 meter ved skyld på røgnet. Du har slået dine fingre. Det var virkelig billigt slukket, ja, det kunne arme og ben og hals. Nu skal vi have flyverdragten på. Ola har den samme, fordi vi er matchy-matchy. Det er min børste. Jeg har godt nok fedtet hår. Bix, du lover flot, den kommer. Sit your ass down, woman. Hvor skal jeg sidde? Åh, min knæ! Åh, for helvede, mit ben! Åh, min knæ! Åh, for fucking gulvet, mand. Se, en kæmpe manke, du har, Jus. Jeg er styrsted. Så er vi klar alle sammen, familien Dahl. Familie Udvidet Dahl. Men nu er vi på vej ned, og vi skal finde vores ski, og så skal vi egentlig bare stå på ski, ja. Og det er sindssygt godt vejr. Virkelig lækker. Solen skinner, og det har det gjort hver dag. Så det er også meget varmt at have det her på. Det bliver også spændende, om jeg overhovedet kan stå på ski i dag, fordi jeg så faktisk mit knæ her forleden. Så jeg håber lidt, at det ikke gør ondt i dag, for det gør ondt, når jeg drejer. Så hold da op. Twins. Så det overvej, hvor twins vi er. Det hele. Vi lige når hinanden. Altså, det er jo så dumt. Der skal vi op. Blå himmel. Her er mine flotte ski. Så er vi fandme klar, mand. Hey, så er vi klar. Allé, allé, allé. Man koger jo. Wow. Shit.
mærke nu. Så er vi på vej op til den første pist. Den første pist, ja. Det er den sorte bakke. Den sorte, fordi vi er så ordentligt syge til det. Vi tog den jo allerede på første dag. Ja. Okay, er vi klar eller hvad? Det bliver nøjere det her. Som sagt, så tager vi en sort pist til at starte med. Vi ser nøjere nu. Wow! Er vi klar? Vi stod lidt på ski, og vi fandt ud af, at vi endte på en sort bakke, uden vi vidste. Ej, Olivia sagde, det vidste jeg da godt, far. Ja, okay, jeg vidste det fandme ikke. Vi er stadig i live, så det er dejligt. Vi sidder her i liften, og jeg ved ikke helt, hvad vi skal nu. Vi skal have en lille pause. Bix, hun er ikke med ud at stå på ski i dag, simpelthen. Og Mils, hun løber sammen med vores fætter og kusiner og sådan noget. Det er bare os tre, der hygger. Åh, det er så varmt her. Jeg ved ikke, hvad vi skal nu. Skal vi have mad? Jeg tror bare, vi skal have noget drik eller noget. Så vi skal lige have noget kakao. Jeg tog lige noget vand, fordi jeg er simpelthen... Altså, jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har røde kinder. Jeg har det så varmt. Så jeg skal lige have et andet vasser. Voilà! Jeg kan ikke åbne den, far. Kom så, Jus. Se hvem der er her! Vi skal have frokost nu. Wow, hvor er dygtig. Vend dig om igen. Bare her også flot hår. Bix! Wow, det er flot det der, far. Tintin-hår. Tintin-hår. Jeg skal have burger. Overveje nogle pizzaer, vi skal have nu. Maden har været lidt skuffende, så vi glæder os til noget lækkert. Så vi håber på, at den er god. Det er vores første pizza i Italien. Og Bix, hun har en burger her, den skal vi dele. Er de på? Oh yeah. Så er vi done med at stå på ski. Du er så grebet i hovedet. Du er altid grebet. Jeg er død. Nu så jeg fjælp mig lige. Mit hår sidder fuldstændig fast. Skynd dig lige, det gør. Men vi kan ikke se noget. Oh. Så nu skal vi isbage. Så, ready. Where's mine? Yay! Jeg skal ødelægge den flætning, du har lavet flot på mig. Se, hvor flot mit hår er. Vi lønner dig, Ole. Ej, hvor slat. Her er vi nede hver dag efter ski. Så er der sådan iskoldt vand herover, så er der sådan mellem og varmt og endnu mere varmt. Det er meget mærkeligt. Fire steps. Skal vi første step her? Det er meget koldt. Og så videre, Jus. Så her er lampen rød. Okay. Så nu, Jus. Hvorfor? Bære med skarpe på. Åh, yes. Det er rigtigt, Jus. Se, så er der dampfad herinde. Et kæmpe et af slagsen. Hold da op. Så sidder min stand. Thank you.
gør den ikke klar til afterski? Jeg har aldrig været til afterski før. Om det kommer til at gå helt amok, det ved vi ikke. Vi er på vej til dig, det du lykke. Er vi klar til afterski? Så klar. GFC? Nej. Så har vi fundet et bord. Ja. Galamiddag. Alle ser godt ud, de har klædt sig ud. Jeg har skitøj på her. Og far har skjort på os. Hello, thank you. Okay, vi fik velkomstring. Meget flot, det plejer ikke at være du her. Vi sidder ved børnebordet. Til forret carbonat. Pina di cara salsica e fromaggio. Ja. Til hovedradius. Potato dumpling. With butter, cherry, tomato, baseball. Hvad fanden er det her? Så er der hovedret her. Jeg ved ikke, hvad det er. Så får vi et eller andet græsk og risotto. Det ser meget mærkeligt ud. Du kan tage masser med, han også kan. Nu er vi kommet til dessert, og det er... Og det er en tiramisu. Far ad! Tiramisu! Ikke tiramisu. Tiramisu. Det er tiramisu. Nej, det er ikke... Hvad for noget?